svært, fordi vi har jo ikke bestilt andet de sidste halve år, når snakker Grundtvig. Men det er svært at gøre det på en enkelt aften. I mit eget sogn har jeg gjort det over 10 aftener. Det vil sige, at Grundtvig fylder jo så meget. Jeg kan fortælle, at jeg meget ofte rejser rundt med Shakespeare samlede værker i mit kuffert. Det var jeg jo ingenting, når jeg Shakespeare samlede værker. Jeg vil meget nødig rejse rundt med Grundtvig samlede værker. Det kan jeg godt fortælle. Det fylder 184 ben. Så skulle man i hvert fald have en lastbil med, når man rejser rundt. Og alene af salmer, og det er dem, jeg vil koncentrere mig om i aften, hans digte. Alene af salmer skrev han 1500. Det er jo en kæmpe produktion. Man kan egentlig ikke forstå, hvordan han nåede det. For så kunne man sige, jamen, så sad han altså altid ved et skrivebord. Det gjorde han så langt fra. Han var jo desuden var han jo politiker, højskolemand, alverdens ting, præst i fuld gang hele tiden. Men altså, hans produktion er mere voldsom. Jeg tror, nogen i verden, jeg tror ikke, der er nogen, der har skrevet så meget, som Grundtvig har skrevet. Grundtvig forsvarer sin ret til at være dum. Han får et brev fra sin gode ven Ingemann, som skriver, at der er meget i din digtning, jeg ikke forstår, og ikke forstår, som digter kan skrive så svært, så folk ikke kan forstå det. Så svarer Grundtvig, og ellers plejer han ikke at blive vred. Så svarer han, jeg kan heller ikke selv forstå det. Jeg har lov til af og til at skrive dunkelt, fordi jeg har nogle syner, nogle indblik i nogle ting, og hvis vi skal sammenligne det med andre dødelige, så kan vi jo sige, at under tiden har vi en drøm, som er mærkelig. Og hvis nogen spørger, hvad drømte du i nat, så kan man sige, det kan jeg ikke forstå, hvad du drømte. Jeg kan heller ikke selv forstå det. En mærkelig drøm, den kan være fuld af mærkelige symboler, men derfor kan det alligevel være vigtigt. Og når Grundtvig fik sine indblik i virkeligheden, han var ikke bare visuelt, og det er han i høj grad, som jeg håber, jeg kan vise jer i aftens løb, visuelt, det vil sige, at han kan udtrykke sig, som vi ser det for os i billeder. At han taler næsten, som om det ikke er ord, men billeder, som store digtere gør. Læser man Kongens Fald af Johannes V. Jensen, undrer man sig over, at det var ord. Man tror, man rørte, smagte, lugtede. Det hele det andet ord. Tænkte jeg, var det bare nogle ord, det var mærkeligt, for jeg gik midt i det hele. Sådan er Grundtvig visuelt. Men han er også visionær, det er noget andet. Det vil sige, at han havde nogle indblik i tilværelsens inderste sammenhænge, som under tiden belastede ham selv så meget, så han blev syg. Og man kan så diskutere forhold mellem sygdom og syn. Altså om han var syg og derfor havde disse syn, eller synene var så voldsomme, så han under tiden brød sammen. I ved, han havde tre voldsomme sammenbrud, som altså førte til, ja i dag havde det ført til indlæggelse og elektroshock formodentlig, alt muligt. Han kom selv igennem den første. Sammenbruddet er egentlig interessant, hvordan han kom igennem det, fordi det var på vej ned til Udby. Han ville jo være historiker, og han ville på ingen måde bruge sin teologiske embedsmænd til at være præst. Det var helt sikkert. Han ville være historiker. Og det var han jo hele livet, var han jo faghistoriker. Enormt viden om historien. Eller også ville han være digter. Efter tiden på Langeland brød jo noget nyt frem i ham, så han også ville være lyriker. Men det egentlig var historien. Og så sker det, at hans far bliver syg og sender bud efter ham, og så kunne man i forrige århundrede ikke så godt undslå sig. Det var ikke pænt mod ens far, man sagde, når man havde uddannelsen. Ja, jeg vil ikke hjælpe dig dernede, det må du selv finde ud af. Da faren var syg, var han nødt til at rejse derned. Og så er han nødt til at holde en demiprædiken, som det hed dengang. Det vil sige, en forsøgsprædiken. Den skulle altså holdes, den skulle anerkendes, før kunne man ikke få lov at prædike. Og den måtte han holde ind i København. Og der har I faktisk noget af det typiske ved Grundtvig, at han holder den prædiken, det er altså i 1810, før han skal derned til Udby. Og når han skulle aflevere den her prædiken. Så spiller han ud på så fræk en måde. Så der sidder Københavns samlede præster, og så mange, der gad går derhen, og så siger han, hvordan kan det være, at der ikke kan prædikes længere? Hvordan kan det være, at der ikke er nogen, der kan prædike i kirkerne? Det er jo frækt. Det er hans første prædiken, så står han og skælder mand, så nu siger, der er ikke nogen, der kan prædike, men det kan være, det kommer, siger han så. Og han tænker selvfølgelig på sin egen prædiken. Det er fantastisk frækt, at de bliver rasende alle sammen. Han læser altid ud med folk, på en måde, som næsten ikke kan beskrives. Johan Louise Heiberg skriver i sin erindring, at jeg fik Grundtvig til bord, så han virkede på mig som en stor bundetamp, der for øjeblik skulle være, kunne finde på at lægge begge hænderne op i suppen. Og det har jeg altid synes det bedste billede, man har af Grundtvig. Det kunne han virkelig finde på. Hver øjeblik lagde han begge hænder op i suppen, og så røg han silver i øjet på den nærmeste. Det var ikke bare i 1810, hvor han holdt den prædiken. Hvordan kan det være, at Guds ord forsvundet ud af kirken? Hvorfor er der ingen, der kan prædike længere? Det er jo faktisk at sige, det er den første prædiken, man selv skal holde. Nej, senere hen, i 25, der gør han jo op med kirkens største skikkelse, H.N. Clausen, der lige var kommet hjem fra Tyskland og var rationalist, som det hed, og altså satte de tanker i gang i de unge præster, at man skulle være rationel. Jeg ved ikke, om I ved, hvad rationalismen er. Det var altså det forsøg på at forklare alt i Bibelen ud fra en fornuftig begrundelse. Det er virkelig komisk at læse det i dag. Der må ikke være noget, der ikke var stemt overens med fornuften. Det bliver lidt svært. Jesus gik på vandet, jamen det er jo ufornuftigt. Man kan ikke gå på vandet. Nej, det gjorde han heller ikke. Han gik bare inde ved strandkanten, og de sad længere tilbage, så det fuldstændig ud, så man gik med, nå, på den måde, ja, på den måde. Så kunne de pludselig alle sammen forstå det. Jamen bespisningen for eksempel, man kan ikke bespise så mange mennesker med så få brød og så få fisk. Nej, men det var fordi, de alle sammen havde noget med, men de sad og fedtede med det. Og der sidder det bare, så kunne de alle sammen, nå, på den måde. Og sådan det ene efter det andet, det blev fuldstændig komisk, at det hele skulle forklares fornuftigt. Og det synes Grundtvig var fuldkommen idiotisk, fordi for ham var religionen ikke fornuft.
For ham var der nogle dybder og nogle dimensioner i tilværelsen, som blev ødelagt, hvis det var fornuften, der skulle sidde til dommer over alt. For ham var det netop i drømmen, i en dimension, der var større end fornuften. Fornuften var egentlig som at sidde og sige i verdenshavet med en lille bitte tese i. Der var større og større dimensioner i tilværelsen, og derfor gør han op med H. N. Clausen. Og når Grundtvig gjorde op med nogen, så var det begge hænderne op i suppen. Fordi da han gjorde det i 1825, i et skrift, som hedder Kirkens genmæld, læg mærke til det. Det er mest normalt og sådan, hvad skal jeg sige, beskedende ville det være at sige Grundtvigs genmæld. Det var ham, der sagde det. Men han siger, Kirkens genmæld, det er mig. Bare spørg mig, skal jeg fortælle jer, hvad kirken siger? Her. Det er jo brask. Og det var skrevet med sådan nogle voldsomme skældsord. Så der skete noget, der vidste ikke er sket i dansk litteratur nogensinde senere. Børsen lukkede, for der var ingen, der gad gå derhen, for der blev ikke solgt noget, den dag bogen udkom, for det er alt, vi læste. Det var ikke, fordi de var mere optaget af kirken, end man er i dag, men de var optaget af at høre et slagsmål, og det var virkelig et slagsmål. Det var virkelig de grove store, der stod, jeg tror ikke, at rigtig har været ude, for man lukkede børsen, når der kom en ny bog her. Men det var man altså dengang, man vidste, at der kom ikke nogen hen på børsen, når det blev handlet. Alle skulle læse kirkens genmeldelse med en lille bog. Og den var så grov, som man selvfølgelig lagde en jordsag an mod Grundtvig, og han tabte den, når man betalte, og så måtte han i øvrigt sættes under polititilsyn. Og det vil sige, at politiet skulle læse hver eneste tekst, Grundtvig skrev, og stemple den, at den måtte bruges, eller den ikke måtte bruges. De har stemplet den sine dag med fryd, hvis det er i orden, sagde de. Det er sandelig travlt, for han skrev hele dagen. Men altså, fordi han skrev så meget, så kunne han ikke holde ud hos danske regnede politimænd, og så er han rejst til England i begyndelsen af 30'erne. Og det fører egentlig til en ny Grundtvig. I skal jo tænke jer, at de store romantikere, de var præget af Tyskland. Det gælder jo sådan en mand som Øenslæger. Det var jo Grundtvigs fætter Steffen, som kom herop og forelæste, og der bryder romantikken jo igennem Øenslæger, går hjem og skriver Guldhornene. Og Grundtvig var selv inspireret af romantikken, og så var det en helt ny inspiration at komme til England. I kan bare tænke sådan en banal ting som den, at Grundtvig læser Shakespeare på engelsk, naturligvis. Mens Søren Kierkegaard sidder lidt sammen på tysk, han kunne ikke engelsk. Og det kunne Øenslæger da heller ikke. Det vil sige, at Grundtvig lærer engelsk som et naturligt sprog, og så lærer han en helt ny kultur at kende, og det betyder enormt meget for en masse ting i Grundtvigs måde at tænke på, at han kommer til England. Og det kan man så takke politiet for, fordi han ikke kunne holde det her ud, at han hele tiden skulle op og vise det politiet. Men man plejer at sige mig det årstal, du sætter Grundtvig efter, jeg skal sige dig, hvem du er. Altså i Grundtvig-forskningen. Der er nogen, der siger 1810, det var der, hvor han rejser hjem til mor, til faren og moren for at overtage det. Efter at holde demiprædiken, det var det, jeg ville fortælle før, hvordan hans sygdom brød ud. Den brød ud første gang i 1810, fordi han ikke har lyst til at gå hjem og være præst, men han er nødt til at gøre det. Og han ved ikke, hvordan han skal magte det her arbejde, for det var ikke det, han ville. Han ville være historiker på vejen foran et af sine store sammenbrud. Det sker ved en Byholt Kro. Han er ledsaget af en meget rar mand, der hedder Sibon. Han har skrevet Gabrielis breve, en meget pragtfuld, klog psykolog. Og midt om natten hører han med Grundtvig larmer derinde op og slås med en slange. Og da Sibon kommer ind, det rare menneske, så får han en bibel i hovedet, og Grundtvig råber, du er djævlen, og han må gå baglæns ud af døren. Og er klar over, at det er gået helt galt for Grundtvig. Der er kommet et helt store anfald. Og så kommer han ned til Udby og får jo ikke behandling. Der var jo hverken medicamentel behandling eller elektroshock eller sådan noget. Moren behandler på den måde, hun behandler ham, som om han var et lille barn. Og vugger ham i søvn hver nat, og synger de gamle sange, som hun sang for ham, der var barn, og så bliver han rolig. Det mærkelige ved at høre det er, at det er en ganske almindelig måde at behandle sindssyge på i Amerika i dag. At man fører dem tilbage til den tidlige tilstand, og giver dem den ro, som de havde i de tidlige barneår, og den ro, de måske har manglet i de tidlige barneår. En ganske almindelig måde at arbejde med psykiatri på, det gjorde hun altså sådan per intuition. Og Grundtvig kom over den krise, men så bryder jo sindssygdommen ud alvorligere, meget alvorligere i 1844. Og sidste gang, da han prædikede i Vartov og ikke kan holde op igen. Ja, han står inde i Vartov og prædiker, og der er en gammel mand. Og der er det jo meningen, at han sådan, det er en af hans sidste prædiker, der er det jo meningen, at han skal sige amen. Og, jamen, han begynder klokken 9, og så skal han være færdig, når klokken er 10-11 stykker. Da klokken var 2, der stod han der nu. Han kunne ikke holde op. Han tager et urbrud, som kæp i hjul, og lige pludselig råber han, alle mænd forlader kirken, og han var gammel, men de tog ikke andet. Så styrtede alle mænd ud af kirken, og så råbte han lige pludselig, at den hellige ånd, nu kommer han ned og kysser alle kvinder. Og så gik han ned, og så kysser han samtlige kvinder. Og de fandt sig i det, måske nogen med en vis fornøjelse, fordi de var op og se til ham de næste 8 dage, altså. Men han gik ned og kyssede dem alle sammen, og så kom han hen til enkedronningen, og så kyssede han lidt ind på munden, længe, og så sagde han, nu føder du Holger Danske. Og der var de klar over, det var ret blødende. Men Eberhard Kløvedal har jo skrevet en bog, hvor han forsvarer de der øjeblikke og siger, at det var Grundtvigs bedste øjeblik. Det var det, hvor det rappede helt. Det kan man så diskutere. Hvis I vil læse, så kan I dele det. Det var Eberhard Kløvedal. Jeg kan godt læse i den meget sjove bog, som Hjalmar Helvig som psykiater har skrevet om Grundtvig. En udmærket bog, hvor han har lange øjenvidneberetninger af det her. På et vist tidspunkt slog han over hebraisk. På et vist tidspunkt skulle han døbe et barn, og så kommer moren ind med barnet, og den gamle Grundtvig der var over 80,
Han ser så lige pludselig skubber faren væk og siger, må jeg lige have lov at tale med barnet alene. Så står han der og kigger på barnet, og så siger, nu skal jeg jo spørge dig, for sagde du djævlen og alle hans gerninger og hans væsen, men ved Gud i himlen, det kan han være at se, at du gør. Og så døbte han barnet uden at spørge. Så det var altså imod ritualerne, og ganske mærkeligt, de var jo meget besat af det altså. Det var noget, de aldrig glemte. Og det ved med at tale der, der kom altså nogle visioner, som han jo også kunne have, men noget af det var altså kautervæsk. Men disse dybe dyk, som han fik, de betød altså for ham, at hans sammenbrud, det er sådan set et mærkeligt udtryk, men hans sammenbrud blev hans gennembrud. Og så i stedet for at sige, nu er mit liv færdigt, så kom der hver gang noget nyt ud af det, som vi nu kan læse i hans digtning. Nu er det, jeg vil snakke om i aften, det bliver altså væsen i hans salmer eller hans digte i det hele taget. Hvis Grundtvig ikke havde foretaget sig andet end at oversætte fra græsk, fra latin og fra tysk, så havde vi haft en enestående digter alligevel i Grundtvig. Hvis han aldrig havde skrevet noget selv. Hans oversættelse er fuldkommen genial. Der er ingen, der kan oversætte, som Grundtvig kan. I kender alle sammen, et barn er født i Bethlehem. Den tænker, den er der skrevet på dansk. Den er skrevet på latin. Pur natus est in Bethlehem. Alle ord er latinske, men Grundtvig oversætter så varsom, så vi tænker, det er altså pære dansk. En fattig jomfru sadeløn og født i himmels kongse. Det er Trea Mørk. Hun er nok socialist, hun var 5 år. Og hun fortæller i sin erindringsbog, at hun troede, hun kunne ikke læse, men hun troede, de voksne sang. Det blev hun så glad for. En fattig jomfru sadeløn. Det er altså også meget godt, men der står altså sadeløn, det er noget andet. Sadeløn skjulte og fødte himlens kongesøn. Men altså denne helt enkle evne til at oversætte, til at mestre det danske sprog i oversættelse fra latin især fra græsk, det er en lang periode. Skulle man inddele lidt groft i Grundtvigs salmetyper, så kan man sige, at han i 10 begynder med Dejlig er den himmelblå, som I alle sammen kender, det er hans første salme. Enkel, også fortalt, den er fortalt for børn. Om stjernen, der pludselig tænder over stallen, vi kender alle sammen, der er den indblå, selvom vi kun kender den fra sandbogen, den er på mange, mange, mange flere vers. Hvor han altså fremstiller, fortæller, som en dygtig fortæller for børn, denne, det julens evangelium. Man kunne sige så, hvis man skulle inddele salmerne, at han fra 10 og 20 skriver julesalmer, og han i 30 og 40 skriver påskesalmer, og han efter 50 skriver sine pinsesalmer. Så har han nogenlunde inddelt perioderne. Det er ikke helt præcist, for det kommer selvfølgelig også julesalmer der senere, men stort set kunne vi sige, at de store julesalmer, som vi kender, er fra 10 og 20, og de store påskesalmer er fra 30 og 40. Og de har rod i hans oversættelser. Det skal jeg vise om et øjeblik. Jeg vil gerne begynde med at citere, jeg ville have delt ud, men vi har ikke salmebøger, så ville jeg have lavet fotokopier, men det nåede jeg altså ikke, så vi kunne synge og snakke samtidig. Det gør ikke noget. Altså, I kunne ligesom synge et par verser, så kunne jeg sige noget, så kunne jeg også se ned i teksten. Men nu citerer jeg først den adventssalme, vi alle sammen kender, som altså ikke er identisk med nytårssalmen. Vær velkommen herres år, velkommen hid. Den ser vi jo på fjernsynsskærmen nytårssalmen. Det er ikke den, det er adventssalmen. Det vil sige, når det nye kirkeår begynder, så synger vi. Vær velkommen herres år, velkommen hid. Julenat, da vor herre blev født, da tændte sig lyset i mørkets skød. Påskemorgen, da herren opstod, da livstræet festede i graven rod. Pinsedag, da Guds ånd kom herned, da nedsteg Guds kraft til vores grøbhed. Lad I mærke til, hvad han sagde. Julenat. Påske morgen, pinsedag. Grundtvig har det med, selvom han kunne være indviklet og ingemandsgrusteret, så kunne han også være så enkelt, så enhver kan forstå det. Han siger, jule, nat, påske morgen, pinsedag. Hvad står det? Nat, morgen, dag. Det er jo der døgnets rytme. Og så kommer der ovenikøbet en rigtig rejfølge. Det begynder med natten, og så kommer morgen, og så kommer dagen. Jamen, det er jo herligt. Det er ingen, der tænker over før, tror jeg. Så siger han altså nat og dag og morgen. Det vil sige, når vi står over for et nyt år, så kan vi sige, at vi ved intet. Jo, siger Grundtvig, vi ved, at der kommer nat, dag, morgen i en god rytme. I alle Grundtvigs digte, det gælder hans højskolesange, det gælder hans kærlighedsdigte, det gælder hans salmer, er der altid en rytme af en cyklus. Og det har vi meget godt af i vores tid, hvor det hele er forrykket. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har et ur tilbage. Jeg siger, du har ikke noget. Du har sørme et. Du har sådan et, jeg skrækkelig ur, forstår. Sådan et ur her, det er sådan et, hvor viserne går rundt. Og så kan man se, at der er en rytme. Jeg gemmer det, jeg tror, at hvis det forsvinder, så er ikke mange tilbage efterhånden. Jeg er altså frygtelig på det, at det bliver konfiskeret af staten, altså man har nemlig ikke ført sådan nogen der. Hvor tiden altså hopper, 17.10.17.50, man er fuldt ud, hvor man overhovedet ikke går rundt længere. Og det er meget mirakuløst endnu. Jeg er ked af, min kone har også, altså, jeg drejter hende hver dag, men jeg kan ikke fordrage. Men altså, her går viseren rundt, så man kan se, at den bliver jo heldigvis 8 og 9 og 10, og det gør den også i morgen formiddag, der er en rytme. Og den rytme er i alle Grundtvigs digte. Og den rytme er blevet så forstyrret, så de fleste danskere ikke kan sove om natten. Spiser piller for at falde i søvn. De vil ikke rigtig vedgå det. Der er ikke noget at sige til det. Når rytmen er så forstyrret, så kan vi ikke falde i søvn. Vi kan ikke få en naturlig nat. Og vi synes også, at morgenen er lidt besværlig, og har vi taget lidt piller og lidt at drikke for at falde i søvn, så er vi også lidt forstyrret om morgenen.
og siger måske ikke en ny dag vinker, men som Søren Brun i Radiser, en ny dag truer. Og dagen kan måske også være noget en belastning for mange mennesker, er det jo i vores tid. Det vil sige, at balancen er forstyrret. I Grundtvigs salmer er der en vidunderlig balance af en rytmisk forløb. Men her i adventssalmen sagde han julenat, påskemorgen, pinsdag. Hvad skete der? Han sammenfatter salmen fra 49 grundlovsåret. Skrevet til Vartov, delt ud ved gudstjenesten af Grundtvig selv. Altså man synger om disse forløb. Julenat, da vor Herre blev født, der tændte sig lyset i mørkets skød. Det vil sige, at der laver Grundtvig program for sine julesalmer. I kan se i to linjer. Hvad skete der julenat? Der blev lyset tændt. Og hvis der er noget, der præger alt, hvad Grundtvig digtede om, så var det lyset, der blev tændt i mørket. Der er altså ikke kun mørke, der er et lys i mørket. Selv når vi synes, det er krisetider, selv når vi synes, det går mod døden, der er ikke noget håb for, så er det Grundtvigs digtning altid lys. Et skærende lys. Det er ikke sådan, så livet er et lille bitte lyst felt på en uendelig mørk baggrund, men lige omvendt. Selv det mørkeste liv er på en uendelig baggrund af lys i Grundtvigs salmer. Det lys, det taler han om som skabelseslyset. Gud sagde, bliv lys, og der blev lys. Senere kom solen og månen, det vil sige, der var lys før solen og månen. Det er jo noget sludder. Nej, det er ikke, siger Grundtvig. For det første lys, og det vi er skabt til, det er kærlighedens lys. Der var en dreng, der var bange for at være alene i mørket, så røg proppen i huset, så skreg han. For de kunne ikke tænde lys selv, de kunne ikke finde nogen tændstikker. Så sagde han, far, giv mig din hånd, så gav faren ham hånden, så sagde han, nu er det ligesom det blev lysere. Det vil sige, at kærligheden kan på en måde give os en fornemmelse af lys. Det er slet ikke så dumt sagt af drengen. Og Gud har skabt tingene i et lys, og lyset skal ikke forsvinde. Lyset skinner i mørket, og mørket skal ikke få bugt med det, hedder det i Johannes evangeliet. Det sande lys, som oplyser hvert menneske, var i verden. Ja, verden blev til ved ham, men verden kendte ham ikke. Sådan hedder det også i Johannes evangeliet. Han er verdens lys, sådan hedder det også. Og Grundtvig bliver ikke træt af at digte om lysets dag, som er søndag. For en søndag, solens dag. Men også søndens dag, opstandelsesdagen, der hvor lyset kommer ud af graven. Men også pinsedagen. De tre ting går igennem Grundtvigs digte om søndagen. Denne er dagen, som Herren har gjort. Den skal hans tjenere fryde. Op han i dag lukkede himmerigs port, så skal hver søndag det lyde. At porten blev åben. At der er altså forbindelse mellem jord og himmel. At lyset er tændt. Julenat, da vor Herre blev født, der tændte sig lyset i mørkeskød. Det står i alle hans julesalmer. I kender selvfølgelig den dejligste. Den dejligste er jo velkommen igen, Guds engle små. Fra høje himmelsale med dejlige solskinsklæder på i jordens skyggedale, trods klingerne frost godt år i spå, for fugl og sæd i dvale. Den er fra 1825. Det er det år, da han tørner sammen med kirkens ledende skikkelse, H.N. Clausen, med politiforbud, hele balladen. Og der føler han, at kirken er ved at visne, og den bliver ligegyldig, og den bliver kold. Det bliver forstanden, der skal råde derinde, og derfor siger han, trods klingerne frost, godt år i spå alligevel, for hvad? Ja, han tror, det skal nok tørre op på et eller andet tidspunkt. Hør, hvordan han er poet. Med dejlige solskinsklæder på. Sådan bliver man poet. Man tager ordet solskin, og man tager ordet klæder. Vi kender begge ordene. Der er ingen, der har fundet på at sige solskinsklæder. Det er der ingen, der har. Grundtvig. Det er den måde, man bliver digtet på. Man tager ordet solskin og ordet klæder, og bliver til solskinsklæder, og så har man poesi. Den skæreste poesi. Det er jo vidunderligt, at lysbudbringeren selvfølgelig er klædt på med solskin. Hvad skulle jeg tage på? Og så kommer de her solskinsklæder. Nej, var det fint. Men det er så sart, det er så fint. Man digter på den måde. Grundtvig sad og kiggede på ordet aurora, der betyder morgenstund på græsset, og så tænkte han, det er sikkert afrum, der betyder guld, og ora, der betyder mund, og så skriver han morgenstund og guld i mund. Det var en misforståelse, men det blev meget godt digtet alligevel. Det er ikke noget med afrum og ora at gøre. Og Johannes Evald, som var ordblind, han ville skrive storladende hav, men da han var ordblind, så kom han til at skrive sortladende hav, så tænkte han, det er forresten bedre. Den står der nu i Konkretien. Ja, det er også bedre i storladende. Poesi godt op, det var en misforståelse. Benny Andersen siger i en af sine smukkeste digtsamlinger, at et godt digt, det er det ene ord, der finder det andet. Ligesom det ene menneske kan finde det andet, de kan blive lykkelige sammen. Og de kan måske være ensomme og søge hinanden gennem en kontaktannonce, og derfor begynder et af hans bedste digte i en af hans bedste digtsamlinger sådan her. Hallo ukendte! Savner du som jeg en forstående del tykt og tyndt med? Da lad os dele sammen, hvad vi hver for sig går glip af. Jeg er et ganske almindeligt udsatsord med egen bøjning. Kun på grund af en skuffelse i før nutid har jeg endnu ikke fundet det rette ord. Ligegyldigt om du er bevinget eller belagt fremmedord eller biord, bare som jeg føler, at dette forår er for godt til at stå alene i. Interesser, lidt hjemlig grammatik og det enkelte superlativ, et mug, ingen hindret, var et ordspil eventuelt digt. Det er jo nemlig den måde, det bliver til på, at det ene ord finder det andet. Og dejlige solskinsklæder, der kan I se, at Grundtvig er en stor digter. Hvis vi ikke så andet af ham, så kan vi sige, at solskinsklæder, det kan man kun skrive, når man er poet. På samme måde finder han jo på andre ord, når han i en af sine lovsange skriver, støvtråde værket, du kommer i hu. Så kan næsten ikke siges mere vidunderligt. At vi er jo nervetråde, og vi er følsomme, og vi kan
virkelig opfattes så meget som mennesker, men vi er jo dog også støvtråde, vi skal blive til støv igen. Støvtrådeværket, det er et fabelagtigt ord. Eller han kan sige om mennesker, at vi er barnekæmper lave, også vidunderligt sagt. For en 3-årig dreng kigger op og siger, at det er kæmpe, det er min far. Men man kigger ud på første sal, så siger man, se en lille mand, det er den samme mand, barnekæmper lave. Gå an på, hvor man ser det fra. Det er meget sjovt sagt. Altså det der at sætte ord sammen på en måde, så det gennemlyser, når han siger i det tredje vers, ja, hvor hytte er lav og så, hvor dør kun armod er herinde, men gæstet I har en hytte før, det drager vi til minde, er kruset af ler og kagen tør, der i sig engle finde. Så jeg tænkte i mange år det, hvad det vil sige, at englene finder sig deri. Jeg tænkte, det er noget med, det må de finde sig i, det siger man jo samtidig. Ja, I må finde jer i, vi har ikke noget særligt, man kom ind, jamen det må I også finde jer i, vi har ikke fået købt ind, det må I finde jer i. Men jeg tror, det betyder, det befinder de sig i. Det er næsten bedre, der I befinder englene sig i, det allerlaveste. I kruset, der er le og kagen, der er tørt, de befinder sig i, ligesom de befandt sig i en stald. De kommer ned i det lave, det er der, vi kender dem. Ikke i det høje og ikke i det uendelige, men netop nede i det allerlaveste. Der, hvor livet måske gik i stykker, og man siger, her var englene liv til stede. Livet var ikke ingenting. Der i sig englene finde. Og det er jo i denne salme, der kommer 8 gange da, hvor han efter at have digtet om kulden i kirken, siger, åh, det kunne jo være, at det pludselig tøede op. Da åbnede sig himlens borgerled. Da kom jo ret Guds rige. Da. 8 gange. Hvornår? Ja, måtte vi kun den glæde se. Før vores øjne lukkes. Da skal som en barnemoders ve, hvor smerte sødt bortvukkes. O fader i himlen, lad det ske, lad julesorgen slukkes. Lykkedes det så? I 25 siger han, da, hvornår måske ved døden? Hvornår kommer det? Og så har Tanning jo nok ret, når han siger, at det kommer efter 32, hvor han kommer hjem fra England, og hele tiden siger, nu! Han siger, øjne, I er lykkelige. Han siger ikke, øjne, I var, eller I bliver. Han siger, øjne, I er lykkelige. Eller, ja, han lever, guddomsmanden spring, det er nu dødens bånd. Han er visselig opstanden, og hans ord er livåren. Ikke noget, man skal blive engang. Åh, måtte vi kun den glæde sige før våren, nu kan vi se det. Da han kommer hjem efter 32, skriver han en ny type salmer. Skal vi sige det meget enkelt, salmerne kommer først i 37. Han skriver de bedste af dem i 32, de store til sangværket. Men det kommer først, udkommer først i 37, det der hedder sangværk til den danske kirke. En enorm samling digte. Man kan vist godt sige, uden at gå nogen på nær, den største digtsamling i dansk litteratur. Den kommer som et overflødighedsord med masser af digte til kirken. Vi kender jo de fleste af dem, gerne i forkortet tilstand. Nu er de genoptrykt de her Grundtvigs sangværk. En meget smuk udgave. Man kan godt sige, at det er et stykke poesi, så det slår benene væk under alle. Sten Kålø, som er en af vores bedste forfatter, han har lige skrevet, jeg har lige læst sangværket igennem, skriver han. Jeg kan ikke stå på benene, det er dog det største poesi, jeg nogensinde læst. Og Poul Borum, han har lige skrevet den bedste bog, der kommer i år, om, tror jeg helt sikkert, om Grundtvigs digtning. Poul Borum er jo fin tolker, fin lyriker selv, og læser så fantastisk lydhørt, og gør digtene altså fuldstændig, så den bliver øjenåbnende for den, der læser en meget, meget fin og lydhørt bog. Men altså, sangværket kommer i 37, og skulle man sige det meget populært, hvad der sker med salmen der. Ja, så kan vi lige sige, at Grundtvig havde lavet en anmeldelse i 37, før sangværket kom. Han lavede en anmeldelse af Ingemanns salmer, og der skriver han, i hvor den mand, der var en dejlig digter, hvor han nogle gode poeter. Ingemann er jo oppe i sofaen i Sorø og været glad. Det var hans gode venner, det er altid svært at anmelde sine gode venner. Men da han havde skrevet det, at han var en dejlig digter, så skal Ingemann ikke læse ret meget længere frem, før det står, der er dog bare én ting, han ikke kan, han kan ikke skrive salmer. Så det er jo blevet ærgerligt, det begynder så pænt, at han er jo nok en dejlig digter. Hvorfor kan han ikke det? Nej, og så kommer Grundtvig i et af sine inspirerede øjeblikke med at forklare, hvad en salme bør være, og hvad den ikke skal være. Han forklarer, at salmerne har vi jo fra David. Altså alle salmer, der er skrevet, de ligner jo Davids salmer i det gamle testamente, det vi kalder Davids salmer, 150 pragtfulde digte i det gamle testamente. Og der siger han, det fortælles i Davids salmer. Der fortælles det, at da jøderne blev taget til fange og blev ført til Babylon, så kunne de ikke synge. Det er jo ikke så underligt, når man ligger i lænker og bliver pisket og sådan noget. Så sagde babylonerne, hvorfor kan I ikke synge? I plejer nok at kunne synge. Og så svarede de, nej, der er ikke som fanger. Ført tilbage skal vi nok synge igen i Jerusalem. Her kan vi ikke. I har hængt vores harpe, Davids harpen, op i træerne. Vi kan kun sukke og jammer. Babylons floder, der sad ved og græd, I kender teksten. Så siger Grundtvig et af sine geniale øjeblik. Det er jo det, der skete med den danske salme. Den græder jo. Og Ingemann han siger, åh, jeg er jo i fangenskab i denne krop, dette læme, gider jeg snart skulle dø, så kunne jeg blive glad. Så skal jeg synge evig halleluja. Men ikke her i det her fangenskab. Her kan jeg kun sige ak. Her kan jeg kun sukke. Og det er også mange af Kingos salmer, det er mange af Brorsons salmer. Denne jammerdal, den tårdal. Hvad er det for noget, siger Grundtvig. Hvorfor skal salmen være suk? Herren han har besøgt sit folk. Natten hun blev til morgen.
og nu er sorgen slukket, og nu skal det være en glædeshymne. Ikke længere i salmen, ak, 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 men i stedet for tak, tak, tak. For nu er mennesket udfriet, og nu kan det juble, og nu er det i Sion, og nu skal der synge salmer, så det kan høres. Og så slutter han anmeldelsen af Ingemann med at sige, jeg tror ikke, det varer så længe, før Gud vil stemme Davids harpe til en ny sang i Danas have. Punktum NFS Grundtvig. Fræk som en slagterhund, for der kom en sangværk lige bagefter. Det var der ikke nogen, der vidste. Så jeg tror ikke, det varer så længe. Han begynder med at sige, der er ingen, der kan prædike, men vent og se. Det er jo fræk nok i sig selv, det var i 10. Så siger han senere, H.N. Clausen, han kan i hvert fald ikke lave teologi, men vent og se, så kommer hans store teologiske værk. Så siger han, der kan ikke synge salmer i Danmark, vent og se, og så kommer det store sangværk. Og han havde jo altså ret til den selvbevidsthed. Det var ikke bare noget med, her kommer jeg, men det var det, at der var givet ham noget, som han plejer at sige. Jeg siger, hvad jeg tror, men jeg synger, hvad mig synes. En meget sjov formulering. Det er, det han synger, det er altså nogle indtryk, nogle indblik, nogle visioner, han får givet. Det er ikke noget, han selv mestrer og siger, hvor er jeg dygtig som digter. Nej, det er noget, der bliver ham foræret. Jeg synger, hvad mig synes. Altså det syn, der bliver foræret man, til mig. Det er det, jeg prøver at udtrykke i min sang. Og der bliver salmen altså noget helt andet end denne jammersalme. I kan se det så tydeligt. Kingo har en jammersalme i påsketiden. Herren er kommet ned i jorden, herren er taget ned fra korset. Blod og tornekroner, ak og rædsel. Og den hedder, bryder frem i hule sukke. Og så tager Grundtvig så fræk. Nøjagtig den salme og skriver, tag det sorte kors fra graven. Plant en lilje, hvor det stod. Lad være med hule sukke. Ja, han skriver direkte, frydesang for hulesukke. Nu er ikke længere de hulesukke. Han er så faktisk, han går så tæt på Kingo, og så laver han ordene om. Det gjorde han adskillige gange. Ikke fordi han syntes, Kingo var en dårlig digter. Tværtimod var han jo inspireret af Kingo. Men han protesterede mod denne pilgrimsmyte, der siger, her på jorden er vi landflygtige, vi har ikke nogen steder hjemme. Vi skal dø, vi skal over den virkelige tilværelse. Det her er ikke en virkelig tilværelse. Jo, siger Grundtvig, denne tilværelse er forløst, og derfor er livet til at leve. Og derfor taler han så godt om kroppen, for eksempel, som jo Søren Kierkegaard kalder grødomslag om sjælen. Det kunne Grundtvig ikke finde på at sige. Derfor taler han om kroppen som hytter af jord, hvor guddommen bygger og bor i disse hytter af jord. I disse hytter, som altså bliver til jord igen. Hytter af jord, hvor guddommen bygger og bor i os. I vores kroppe. Og derfor bliver salmesangen helt anden. En frydesang, som ikke skal synge som hulesukke, men faktisk som når vi synger badevær, så alle sammen synes, vi er operasanger. Så der rammer loftet, så det kan høres. Og derfor skal der fjernes det sorte kors, som peger ned mod jorden. Og det tunge, brudte vandringsstav, eller krukken derude på gravstedet. Og i stedet for siger han liljen, der stiger opad. Eller fuglen, der stiger opad. Eller sangen, der stiger opad. Alle de opadstigende symboler i stedet for dem, der peger ned i jorden og siger, ak, jeg er arm og elendig, ak. Ak, du er jo bare en synder, derfor står der også midt i tage det sorte kors på graven. Herren kalder, men ej nu synder! Adam, det kalder han ikke mere. Hvad siger han så? Han siger, stille, søgte toner og engle tige, her er frelseren Marie. Altså, der bruges ikke længere synder efter mennesket. Han skal ikke dukke sig nede på kirkebænken. Eller i hvert fald tænke på, at det må være en af de andre, når man synger. Når man synger for eksempel, ak, miste du som går i syndens lænke, så vendte de sig altid om og kigge på en af dem, der sad på den der sidste række. Det må jeg nok være ham. Nej! Der skal ikke længere synde søgens på den måde i danske kirke, og det er en ny tone, som vi alle sammen kender, når vi synger salmer og Grundtvig, at det er ikke syndsbekendelse. Og det er ikke fortvivlelse, det er ikke sort, det er livsjubel. Det er virkelig jubelsang. Bare tag den sinede dag med fryd, vi ser, hvor står lys i hver eneste vers. Det kendes på os som lysets børn, at natten er nu forbi. At natten, hun er nu omme med næsten folkevise tone. Meget smukt. Og hvert eneste vers står lys i. Til evigt nu skinner livets lys for gamle og så for unge med venner i lys vi taler. Hele tiden er lyset med. Den synes gerne forkert i dansk kirke. Jeg i det her forår og efterår gjort det til mit livs opgave at rejse rundt og lære dansk menighed at synge den sinede dag. Det er selvfølgelig ikke lykkedes. For hvis I går ind i en kirke, så synger næsten alle sammen, så rejser vi til vores fædreland. Der står, så rejser vi til vores fædreland. Det er noget andet. For hvis vi synger, så rejser vi, så betyder afgang. Det er ikke til at holde ud alligevel. Nej, der står, så rejser vi. Hvordan? Sådan så lyset også med der. Det var der hele tiden, fra vi blev født. Det var med fra den tidlige, fra det tidlige øjeblik i fosterets liv. Lyset var der hele tiden, og fosteret kom ud i lyset og blev ledsaget af lyset. De blegnede kinder bløde i sidste øjeblik derinde i sygeværelset. Så, hvordan, så lyset med os, så rejser vi til fra fædreland. Det er noget andet. Men i alle hans salmer får vi altså denne lovprisning. Påskemorgen, da Herren opstod, da livstræet festede i gravområdet. Det er hans påskesang. Han sammenfatter det i adventssalmen. Korset er for Grundtvig ikke torturinstrumentet.
For det kan det jo være, det var noget af det værste, man kunne forestille sig, at mishandle mennesker på et kors. Det var ikke noget, man gjorde med Kristus, det var noget, man gjorde med mange. Det var romernes modbydelige måde at undertrykke folk på. Jeg mener, der var et par tusind mennesker, der blev korsfæstet på Jesu tid. Det var ligefrem sådan, så jeg tror, han er ret Anton Frans, når han i en forfærdelig novelle lader Pilatus sidde ved et badested masser år efter det hele. Og så er der en i Anton Frans novelle, der siger til ham, kan du huske alle dem, vi korsfæstede? Jeg holder op, var det ikke et par tusind mere? Der var mere end 2.000. Kan du huske, der var en, der hed Jesus? Nej, det kan jeg ikke huske. Det tror jeg egentlig, han havde ret i. Hvordan skulle han huske ham, når der var et par tusind mennesker? Det er helt mærkeligt at sige Pilatus, nej, det kan jeg ikke huske. Det var glædet ud. Fordi det var sådan en hverdagsbegivenhed om det, og man undertrykker med, og det er jo en galle, torturinstrument, værre en galle, fordi en galle dør man dog med det samme. Men for Grundtvig er korset ikke gallen, ikke dødssymbol, som det var hos Brorson, hvor blodet strømmer ned i alle Brorsons salmer. Nej, det var et livstræ. Det vil sige, korset har festet rod i graven, og nu springer livet op af graven. Det er så stærkt. Det er noget, Grundtvig har fra sin oversættelse af de græske salmer, hvor det er altid livstræet, der tegnes med korset. Og det bliver så til påskelinjen, for eksempel påskelinjen hos Grundtvig, bondeblomst fra Landsbyhave. Bondeblomst. Altså i forrige århundrede kunne man ikke komme med påskelinjen og sige glædelig fødselsdag eller glædelig jul. Det kunne selvfølgelig også være juletid, men altså glædelig fødselsdag med påskelinjen. Det kunne man ikke. Det var som at komme i vores århundrede med en samling af mælkebøtter og sige tillykke med fødselsdag. Det gør man jo ikke. Så det var en bondeblomst, og derfor synes Grundtvig, han må forsvare den, for det var rosen, og det var violen, det var de fine blomster, og derfor forsvarer han den. Mens Brorson jo altid har rosen, så har Grundtvig været bondeblomsten, for sådan følte han sig selv. Jeg har mærkeligt tænkt sig, at vi i forrige århundrede havde en genial digter i Jylland, der hed Blikker, og en genial her på Fyn, der hed H.C. Andersen, og en genial sjællænder. Grundtvig, han er så sjællandsk, så han kun rimer på sjællandsk. Siger et af sine sidste digter, skrev til en gammel nok, jeg nu er blevet, står i dag på faldet revet. Så rimer kun på blevet, hvis det er faldet revet, så rimer det ikke. Han har virkelig talt sjællandsk. Jeg er gammel nok, jeg nu er blevet, står i dag på faldet revet. Sådan talte han det. Rigtig sjællandsk, og derfor de kaldte ham en bonde, som også gjorde den fine, nu er Louise Heiberg, sagde, at han kunne finde på at lægge hænderne op i suppen, den her bondetang. Og derfor vælger han bondeblomsten som sin blomst, og ser symbolet i, at den kan skyde op af en frossen jord, altså næsten som Kram Munch med den lille anemone. Der ser han billedet af, at denne påskeblomst bebuder opstandelsen. Påskeblomst, hvad vil du her? Hvor han i vers er fabelagtig fræk. Han skriver, springer frem af gule lagen, livet klart. Med påskedagen. Springer frem af gule lagen. Det kan næsten ikke være mere et grotesk billede. Når den døde lå i stuen, så lagde man lagenet hen over ham. Og så lå han tit 4 og 5 dage. Og så kom familien og sagde farvel til ham, før han blev lagt i kisten. Og så kom der gule pletter på lagen. Springer frem af gule lagen, livet klart med påskedagen. Hvis nu Grundtvig havde været fotograf i stedet for, så kunne han have fotograferet de her lige pletter på lagen. Og så kunne han zoome ind på en anden, som han tænkte, hvor er det uhyggeligt. Og så pludselig påskelinjen. Se smukt billede. Altså fra den gule lige plet til påskeliljen. Men det er frækt at gøre det i to linjer. Sådan så den gule plet bliver pludselig til livssymbol. Noget af det stærkeste dødssymbol bliver pludselig livssymbol. Eller han siger den samme salme. Hane gal om morgen sam syntes mig af den udsprang. Vågnende jeg ser de døde i en påske morgenrød. Hane gal om morgen sam. Så betyder det. På den anden side livet, der lyder hane gale. Det vil sige, han vækker os jo til en ny dag. Det vil sige en ny dag på den anden side. Tror han virkelig det? Ja, det skriver han altså med hanegal, men det betyder også noget andet. Det betyder også, at det minder os om forræderiet. Det som Peter fornægtede, sådan mindes vi om hanegal, men også morgensangen, fordi vi altså er kommet over forræderiet. Vi har accepteret trods for det svigt, som var for fornægtelsen, eller hvad det nu er, tvivlen, hvad det nu er, om morgensangen. Men også, og det er måske det sjoveste, Grundtvig elskede den myte. Han blev aldrig træt af at genfortælle, da der kommer et par mænd hen til ismuren, der skiller det land, vi kender her, hvor vi bor, det levende land, fra det ukendte. Hvad er det på den anden side af ismuren? Og det er ikke noget, den ene siger, jeg skal nok gå derover, så kan man ikke komme tilbage. Man kan ikke sige, jeg skal gå selv, måske nok få at vide, hvad det er. Man kan jo ikke forklare det så. Er man død, så er man død, så kan man ikke komme og fortælle det. Men er der noget på den anden side? Er der tomhed? Hvad er der på den anden side? Er det bare et afgrund, når vi dør? Og Grundtvig efter det, mens stod i ismuren og diskuterede, så fandt den ene på råd. Han tog en hane, bredte halsen om på den, som var stendød, kastede den over muren og sagde, kyllikky, sagde han, den er god nok. Så sagde han, løs det. Og derfor er hanegalet altså også med i påskesalme. Hanegal om morgensang syntes mig, at den udsprang. Sådan kan han altså med et enkelt ord koncentrere en hel historie, en hel fortælling, som altså springer ud i salmen. Det var nu hans påskesalme, jeg sagde først med julen, med lyset, der blev tændt i mørket, og påsken med livstræet, der festede rod i graven, påskeblomsten, der springer op af jorden. Så har vi jo hans allerkendteste pinsesalme. For om pinsen sagde han jo, pinsedag, da Guds ånd kom herned, der nedsteg Guds kraft til vores skrøbelighed. Nu er pinse jo det sværeste at forklare. Ordet pinse og ordet ånd, det kan man, jeg er jo kopiermand, og jeg kan godt forklare noget om julen,
Danskerne ved det i forvejen, man kan godt forklare noget på den, det ved vi også. Men stanser man folk på strøget og siger, hvorfor er det pinse, så kan jeg love jer, folk ikke ved det. Og spørger man, hvad er Helligånden, så kan de heller ikke svare, det kan vi andre heller ikke. Men, det kan Grundtvig. Han skriver jo, ja, sin glans, nu stråler solen, og der har han et vidunderligt vers, som jeg som kender. Det er ånd og himmelsk overstødet. Men det er jo genialt. Hvad er pit? Jeg kan finde ud af det. Jeg kan finde, hvad er ånd? Det er ånd og himmelsk overstødet. Hvad skulle stødet ellers gøre? Vi går rundt her som støv, men det ånder heldigvis himmelsk hen over os. Når Grundtvig blev spurgt, hvad er et menneske, og det har jo alle spekuleret på, så sagde Grundtvig, mennesket er et guddommeligt eksperiment af støv og ånd. Det er hans definition. Vist er vi støv, og vist bliver vi til støv. Men vi er ikke kun støv. Vi er jo også ånd. Vi er ikke kun ånd, for vi er også støv. Vi er heller ikke kun støv, for vi er også ånd. Vi er sat sammen af støv og ånd. Et guddommeligt eksperiment af støv og ånd. Det er fantastisk sagt. Det er hans menneskeskildring. Han skulle aldrig træde af at undre sig over, at dette hjerte, som jo er en kødklump, en muskel, der trækker sig sammen hele tiden, at det kunne røre sig noget åndeligt. En ting er jo, at det banker, og at det kan røre sig noget somatisk. At jeg kan få hjertebanken, hvis jeg spiser noget forkert, eller drikker for meget, eller ryger for meget, eller hvad der kan ske. Det kan man godt forstå. Men at jeg kan røres, så hjertet det bevæger sig noget åndeligt. Jeg læser en lignende ting. Det er for meget. Det er noget åndeligt. Hvordan går det til? Jeg kan forstå, hvordan det her åndelige kan bevæge det kødelige, men det kan nogle gange. Der er altså forbindelse mellem ånd og kød. Og så siger han, det ånder himmelsk over støvet. Og det kan jo ikke sige bedre. Han siger, det ånder himmelsk over støvet, det vifter hjemlig gennem løvet, det lufter livlig under sky for paradis og blandt. Prøv at se udsendorene. Det ånder, det vifter, det lufter. Siger det. Det ånder, det vifter, det lufter, det puster. Hvor kommer alt den pust fra? Ja, da han var barn, og da han var kapellan hjemme i Udby, så havde han hovedrengøring, hvor man åbnede for alle døre og alle vinduer i præstegården. Det skulle man jo en gang imellem. Han vidste ikke noget værre, så røg man skrifterne rundt, og hvis man var frimærksamler, var det heller ikke ønskværdigt. Men det er gennemtræk. Men det kan være meget sundt, når man skal lufte ud en gang imellem. Og det kommer en pludselig tanke om, det ånder, det vifter, det lufter. Hvorfor det? Fordi partiet står åbent, så der er gennemtræk. Psst! Det suser ned hen over det jordiske. Det ånder himmelsk over støvet, så det vender op og ned på det alt sammen. Et vidunderligt digt, som jo også er det, det beskriver. For han prøver på at beskrive, hvad der skete i pinsen. Nemlig, at det uforståelige på hebraisk, aramæisk, græsk kunne forstås af alle sprog. Det er et under. Tror vi på det under, at noget, der er sagt på aramæisk, pludselig kan forstås på et andet sprog? Er det ikke mærkeligt, når det siger det? Ikke når vi læser Grundtvig. For han beviser det jo. Når vi har sunget, så har vi sagt det på pæredansk. Og det er sagt, som om det var sagt på dansk. Men det er jo en tekst, der stammer fra Bibelen. Men han har omsat den, så vi synger den på vores modersmål. Synger den ind i en dansk sammenhæng med alt det, han har med af de danske billeder en dansk sommer. Altså, nu kom vor pinse lille tid. Nu har vi sommerskær blivet. Det er jo så dansk. Det er jo ikke noget, der foregår i Israel. Han oversætter det, sådan så vi virkelig oplever. Pinseunderen, det står i sandheden her. Det er jo pinseunderen, hver eneste linje bliver dansk og går ind i hjertet, som om det var skrevet og udtrykt oprindeligt på dansk. Det er det jo ikke. Det er jo et oversættelsesarbejde. Og det er det grund, vi kunne. Det var nu hans pinse salme. Og så vil jeg godt vise en salme, som hører med i sangværket til at forstå noget af, hvad sangværket er. Der er meget at sige om sangværket, det kan vi ikke nå på en enkelt aften. Men jeg vil godt sige lidt om den store salme, der hedder Herren, han har besøgt sit folk, som jeg nævnte før. For det har jeg faktisk et ganske kort begreb, hvad Grundtvigs salme er. Hvor han altså taler om... Det er det sådan lige. Han taler om, at der skete jo noget, hvis nogen var i kirkesøndag eller hørte, i søndags eller hørte rettegudstjeneste, så var det enken søn for nejen. Det vil sige det der med, at enken mister sin søn, og så kommer de bærende med den døde ud af byporten, og så kommer Jesus forbi. Og hun er utrystelig, fordi dengang var det ikke social forsorg, det var sønnen, der skulle sørge for hende. Og da hun havde mistet ham, så var det helt sikkert, at hun var færdig. Hun kunne ryge ud i ørkenområdet, hun havde ikke noget at leve på. Det var jo, at hendes liv var gået i stykker. Og der er Jesus går hen og siger til den døde, står op. Og det bliver for Grundtvig et billede. Nemlig at kirken bærer på den døde. Sådan som Kingo gør det i sin passionssalmer, den døde Kristus. Men han blev levende, ganske som enkens søn. Kirken hun sad i enkestand, og kirken sørgede. Derfor var det at gå i kirken, det var at gå til begravelse. Der er udsprang den bitre sorg, lige færd med gråd og klage. Det var hver eneste gudstjeneste. Det var ikke til at holde ud og gå derhen, for det var hver eneste gang, siger lige færd med gråd og klage. Det kunne man gik til morgengudstjeneste eller aftengudstjeneste. Så var der altid lige færd med gråd og klage. Hulken for sang, hulken i stedet for sang på Sionsborg, netter sig ved som dage. Det var ligegyldigt på hvilket tidspunkt, man kom, så græd de derinde. Men nu er det jo overstået, siger han, er jo blevet levende. Altså, en ny salme, det har jeg den faktisk fra sangværket. Det er det, der går igennem hele sangværket. Herren, han har besøgt sit folk, natten, hun blev til morgen. Menneskets søn, Gud faders tolk, slukket nu har, alt sov. Frelseren lå i sorten jord, netter sig ved som dage.
men det opstandende livsens ord, døden ej mere kan smage. Kirken, hun sad i enkestand, sørgede for den enborne. Glemte, at han i gravens land stormede dødens tårne. Deraf udsprang den bitre sorg, lige fær med gråd og klage, hulken for sang på Sions borg, netter såvel som dage. Herren, han er dog sin tro, også når de mistvivlede. Roser, han lod på tårne gro, lærte og så at smile. Blejt som et liv var livets ord, dødt det også lå på tunge. Ånd dog fra Herren i det for, engle det om ved sjunge. Synger der med i højens sky, ordet stod op af døde, lyder i åndens kraft på ny tænder, så tunger gløde. Lever nu op i Kristus vor, nu er her godt at være. Alle Guds engle med at stå, vil jeg på hænder bære. Frelseren lå i sorten jord, sidder på ærens trone. Ånd og liv er til os hans ord. Glæden, vores salmetone. Der kan I høre, der sker noget. Det er ikke længere sorg og så. Glæden er salmetone, ellers er ingen salme. Glæden, der slår igennem. Det er ikke døden, der skal dyrkes, det er livet, der bryder igennem. Grundtvig sagde engang til en tysker, som spurgte ham, hvad er den egentlige modsætning i din digtning, sagde han, det kan jeg sige med to ord. Min modsætning her er liv og død. Det er alt, hvad han har skrevet. Modsætning mellem liv og død. Og modsætningen går ikke kun i den biologiske død, for der kan også være død imellem os. Der kan også være død i en tale. Der kan også være død i ord. Der kan også være død i en salme. Han er ikke til at synge, der står ikke noget i. Livet. Livet er hele tiden det, der sejrer i Grundtvigs digtning og i Grundtvigs tænkning og i Grundtvigs salmedigtning. Min modsætning hedder liv og død. Og her hører jo altså programmet i og for sig, at det var døden, der blev dyrket i kirken, men nu er det overvundet, og nu er det livet, der skal synges om. Man har lige genoptrykt, ligesom man har genoptrykt sangværket, har man genoptrykt en del af hans prædikner. Og her kan I lige høre, hvordan han prædiker om enken, søn i nejen, bare et par ord. For så hører I, at det er jo det, han siger i salmen her. Der siger han, det vil sige sidste søndag, 16. søndag efter Trinitatis. Ja, søg du ham kun i ordet, så skal du finde ham. Og søg ham således som i dagens evangelium. Der finder du ham ved Viborgen. Der finder du ham stående ved livet af en mors eneste søn, hvor han med menneskehjerte og guddomsånd ynkes og trøster hende, og siger til enken, græd ikke, og siger til den døde, stå op, og lydes og prises. Gå du så med ham til din længsel og din sorg, som vel også kan kaldes en bedrøvet enke, hvis enbårne søn, hvis håb, du synes, de har båret til graven, du har ikke noget håb mere. Gå du til ham, og søg så, om ikke han siger til dig, hold nu op med at græde, og til dit håb siger, stå så op, du håb. Det var den måde, han prædikede på. Men det er jo faktisk det, han synger her. Altså, han siger, nu skal der ikke længere være hulken. Nu skal det være en frydesang, og det er det, salmen bliver. Der sker altså noget med sangværket der, som bryder igennem. Poul Borum nævner i sin bog et lille digt, som jeg ikke kendte. Men man kan godt sige, at vi har hele Grundtvigs salmedigten i det lille. Ganske lille vers, det er på fire linjer. Det lyder sådan her. Det store ord også åbenbare, at himmeri er jorden nær. Det store ord, det vil sige skaberordet. Begyndelsen var ordet. Ordet blev kød, tog bolig blandt os. Det er det store ord. Jesu lignelse. Det store ord. Det store ord også åbenbare, at himmeri er jorden her. Det lille ord i muldet svarer. Guds paradis jo nu er her. Punktum. Jeg tager det igen. Det store ord også åbenbare, at paradis er jorden her. Det lille ord i muldet svarer. Guds himmeri jo nu er her. Det lille ord, hvad er det? Det er hans eget ord. Det er jo kun menneskeord. Men det svarer, at Guds rig jo nu er her. Det er et lille ord. Prøv at høre. Jo på dansk. Jo, det er da et lille ord. Nu, nu, det er da et lille ord. Her, det er da et lille ord. Få jer her. Og hvad der ordet er så grundfiske. Nu er, jo nu er her. Jo er et godt ord. Jeg ved ikke, om jeg lader mærke til det. Det er noget, vi siger, når vi er i godt humør. Men du er jo rask. Ja, for søren, det er jo da dejligt. Jamen, du er jo, det er jo overstået. Jamen, du har jo råd til. Åh, jeg har råd til. Du er jo, jo er et godt ord. Nu er et godt ord. Skal vente det nu. Det bryder igennem alle salmerne. Nu er her godt at være. Altså ikke da, men nu. I julesalmen, da åbner sig hendes bord. Da kommet, måtte vi kun en glæde se før vorden. Og nu hedder nu, efter 32. Og Boremand, du får skammet over på Tanning. Det var Tanning, der har sagt det her med ordet nu. Så stærkt i disputasen. Tanning skrev disputas i 30 år. Den fylder 800 sider. Kan I forestille jer? Far skrev disputas. Bedste far skrev disputas. Nå, men altså, det er et mægtigt værk, og lad os endelig ikke gøre nart det, for det rummer fantastiske analyser. Men der er Borum lidt fræk. Han er aldrig med at sparke lidt ud. Han siger nemlig, Tanning har lavet nogle meget vigtige analyser, og Tanning har lavet meget godt i grundforskningen, skriver Borum. Og så tilfrem, man skal bare aldrig spørge ham, hvad klokken er. For så siger han altid, 18.32. Han er talt det over der.
Det synes Borum er at gøre for meget ud af 1832. Jeg synes ikke, det er retfærdigt. Fordi der sker altså noget ved 1832 og navnet ved sangværket, hvor det ikke længere hedder da, men hvor det virkelig hedder nu. Jo, nu er. Ikke kommer, ikke var, men er. Nu er her godt at være. Ja, sprængte er nu dødens bånd. Han er visselig opstanden, og hans ord er liv og ånd. Det hele tiden er, det er præsens, som i Johannes evangeliet. Den, som hører mit ord, er gået fra døden til livet. Ikke på den anden side, men er nu gået fra døden til livet. Johannes evangeliet er grundtvigs største inspiration. Og endelig her, altså i denne verden, ikke i en anden verden, for andre verden her. Jo, nu er her. Det er et lille ord imod. Det kan næsten ikke være mindre ord, små ordene på dansk. Jo, nu er her. Og der har jeg faktisk en hel masse af grundtvigs salmer samlet i det. Det var ikke så tit Grundtvig havde humor, men der er et sted, jeg har fundet, jeg ellers lidt meget efter, om Grundtvig skulle have humor det ene sted. Det må jeg indrømme. Det er noget, den har mindst af. Men der er et sted, hvor jeg synes, hvor jeg kom til at grine højt, må jeg indrømme. Og det er der, hvor han skriver i Blomster som Rosengård, en vidunderlig salme, hvor han jo gendigter Esajas 35, hvor der jo står, at en gang skal ørken blive frugtbar. En gang skal ørken få roser. En gang skal der vælge begge frem i ørkenen. Hvad der altså bliver et billede hos Esajas på, at der hvor vi siger tomhed, tomhed, der er ikke andet tom, der skal der komme noget frugtbart. Og der skal den blinde se, og den døve høre, I kender jo Blomster som Rosengård. Men den er meget længere i sangværket, og der har Grundtvig et meget sjovt vers altid. Det var det, jeg kom til at grine højt. Jeg kan måske ikke finde det, men så kan jeg citere det udenad. Det drejer sig om H.N. Clausen, der jo havde sagt, da han kom hjem, at man kan ikke regne med, at Bibelen, og slet ikke det nyeste mente, at der er noget af det, der står fast, fordi det kan Jesus jo næppe have sagt, og det der har menigheden sikkert sagt, det der man sagt mange år efter Jesus død. Det vil sige, at man kunne næsten ikke finde nogen ord, Jesus kunne have sagt. Og ustandigt tog H.N. Clausen Sachsen på universitetet sagde, det der kan ikke være et Jesu ord, det kan ikke være et Jesu ord. Man klædte det. Og det var noget af det grund, vi protesterer mod, at det hele er smuldret. Kierkegaard synes, det var herligt. Han synes, det var lige det, sådan det skulle være, fordi Kierkegaard siger, at eksistensen er usikker, og jo mere usikker Jesu ord, desto bedre. Man kan ikke finde noget som helst. Sådan skal det være. Så Kierkegaard jublede over det. Men Grundtvig, han blev mere og mere fortvivlet over, at det hele blev klædte væk, og så kommer altså hans humor. Det var en lang optag til den. Han siger i Blomster som Rosengård i versangværket, mode blev det trin på jord, Herren at fornægte, så er alle Jesu ord et kun synes ægte. Dette om en lille stund ser man mig ej længere. Det var det sidste ord. Om en lille stund ser man ikke mere. Det var det sidste, der bliver klippet væk, så er han også væk. Det synes jeg faktisk var meget morsomt sagt. Alle de andre ord, de var klippet ud. Så stod der et tilbage, om en lille stund ser man mig ikke mere. Så er det også væk. Så fik han jo ret. Det var da ikke uden humor at sige det i Blomster som Rosengård. Men Grundtvig er altså gået os i blodet som danskere. Hvis vi kender bare den sine dag, så ved vi i hvert fald forskel på Grundtvig og Brorsund og Kingo. Hvis vi kender nogle af hans store salmer, nu har jeg nævnet Herren, han har besøgt sit folk som en af de helt store salmer. Endnu mere selvfølgelig sådan en som den, der hedder O Kristelighed, eller Jeg kender et land, som jo er en moddigtning, som gang på gang moddigter han. Han vælger altså Kingos, der hedder Far verden, farvel. Jeg kedes ved længere at kalde din træl. Altså, Kingo siger farvel til denne verden. Han siger, jeg har gennemskuddet af verden. Ak ære, hvad er? Hvad er med de kranser og kroner, du bærer? Misundelse sidder der altid på ryg. Du er hemmelig stødes for tjenende der tryg. Du har ofte deres nubli, hvor andre dit led. Forfængelighed, tomhed. Og så tager han ellers en af gang alt det, vi synes, der var noget ved. Æren, pengene, ak jordrigs guld. Karrieren, hvad var det? Det gode ryg, hvad var det andet, end at man blev smiret? Ak kødelig lyst, som mange med dødelig læber og gyst. En skål synes honning, men drikken er led. Forfængelighed. Der er ikke noget tilbage. Og Kingo havde alle haft sin fornøjelse, det er alt sammen, tør man nok sige. Han fik et barn, da han var 16 år. Han piger blev smidt ud af gymnasiet, men endte som biskop og sådan noget. Han boede også her i Odense et stykke tid. Og han giftede sig i øvrigt med en ung præsteenke, mens manden lå for døden, var han meget begejstret for hende og skrev nogle karske digte, som slet ikke sådan noget tog Grundtvig dog ikke. Kingo har et vidunderligt digt til Sille Balkenborg, mens hun altså har den her ældre mand, som ligger på døden. Der skriver han og fantaserer, hvad hun kunne fantasere. Altså ikke hvad han kunne, men han fantaserer, hvad hun kunne fantasere om ham. Og der står der, åh, hvor har mit skød en kakkelovn på Kingos frosne næse. Ja, det kunne Grundtvig virkelig ikke finde på. Ja. Men alligevel, når Kingo altså skulle til at tænke tilbage på, hvad det hele var, så siger han altså også om kødelig lyst, at det var ikke andet end skål, der synes honning, men drikken var led. Og derfor siger han farvel til alt sammen. Farvel til ære, karriere, penge. Han havde altså været glad for det alt sammen. Det kan jeg godt love jer. Han troede, han skulle blive millionær på sine salmer. Han havde lavet så mange salmer, så skulle han lave en udgave. Og så fik han en aftale med en minister, der sagde, vi laver en udgave, hvor det kun er dine salmer, skal synge til kirken. Det sagde jo Banco. Hvis den var kommet ud, så havde Kingo virkelig fået sin million. Så dør ministeren. Og så kom Kingos pandebog i ud. Han er også, så kan jeg sige, penge, det er jo ikke noget, siger han så. Men det var altså efter, han havde foregnet sig. Og han siger, det hele er ikke noget. Altså, jeg kedes med længere at kaste en træde. Vidunderligt digt. Det er det største danske digte måske. Vidunderligt skrevet. Og skrevet i øvrigt, fordi hun blev galt i grænsen på sin svoger. Han havde en... Ja, det var jo konens søn.
skaldet som alt præster, der klød sig for meget i nakken. Og han var altså skaldet her, gik med sådan en kalot. Og så skulle han op om natten og tisse, fordi han havde en lille blære. Og så driller jeg hvor ham dag, hvor han står og konfirmand, og så lægger han en lille digt ind. Og det var skrevet på det her versmål, så står, ach, står du om natten og mangler en pot, så brug din kalot. Og rasende blev Kingo. Og skrev et endnu værre digt tilbage, men i verden skal du ikke citere den. Det er en frejste ord på dansk overhovedet, kan man smide i hovedet på sort. Men så kunne han ikke komme af med det versmål. Ach, står du om natten og mangler en pot, så brug din kalot. For verden farvel. Så kommer sammen det største digtblad på den der kalotvise. Og nøjagtigt det værtemål. Forfængelighed, forfængelighed. Det var det værtemål. Så der kunne også komme noget godt ud af, om det gav skrænden. Og så tænker Grundtvig, det her digt skal ikke være det sidste, der er sagt. Og nu kan I jo nogenlunde gætte melodien. At når Grundtvig siger, at det skal være livet, så kan han ikke gå med til far verden farvel. Nej, han skriver det lige det modsatte. Jeg kender et land, og det er her. Her i denne verden, hvor tiden er, hvor håret er grunder, og tid har i tand. I det øjeblik har han set det. Barndommens lykke. I forelskelsens rus, et øjeblik, hvor det var, som om dette var et paradis. Vi ved jo godt, det ikke er, vi ved jo godt, det forgår. Og dog har han set, når skyggen er lige, der hulker de små, som stiger derpå. Hvor han altså taler om dette land, men ikke siger, far verden, farvel, snarere, hvis vi skulle have sagt, så vil vi sige, god verden, god dag. Og lige det modsatte, mod digter Kingo i et pragtfuldt digt. Det er de største, han skrevet, sammen med det helt forrygende, der hedder nyårsmorgen. Men når vi nu kender lidt til grund, vi kender ham jo alle sammen heldigvis. Når noget bærer, hvis præsten ikke kan have det holdt ud at høre på, så kan vi da sidde og kigge ved en grundig salme med i hvert fald. Eller høre en af grundig salmen, så har det ikke været helt spildt at gå derind. Men, det var Tom Christensen på Torø, han sagde til min biskop, som hedder Johannes Johansen, han var på Torø, og så sagde han, hvorfor kommer de aldrig i kirken, sagde så Johannes Johansen, bekymret til Tom Christensen, som aldrig gik i kirke. Så sagde han, det skal jeg sige, når jeg er så bange for at tabe troen. Det hørte jeg altid en forklaring. Jeg var bange for at komme ind og tabe troen, det var jo frygteligt, det var skidt. Nå. Men altså, skulle man tage troen, så kunne man altså slå op og høre Grundtvig, så kan man ikke rigtig tage den, fordi han fastholdt jo både tro og håb og kærlighed i alt, hvad han skrev. Men det kender vi ham altså fra almindelige gudstjenester, men det kender vi ham også fra begivenheder som barnedåben, hvor han har den vidunderlige Sov sødt barnlille, som han jo også skrev i 44, hvor han mistede alt. Han troede virkelig, at han bare skulle være håbløst og patient resten af sit liv. Og lige der, hvor hjernen altså siger, klikker han ikke klar med, så skriver han en pragtfuld salme. Det sidste han gør, før han bryder sammen. Og så er han altså ikke til at tale til, altså alt totalt for mørket, men sidst er denne pragtfulde dåbssalme. Guds fingrene grænne slå kors for din pande, Guds enbårnes ryst slå kors for dit bryst. Det er meget flot sagt, at korset er ikke kun slået for panden, for begavelsen, men også for følelsen. Det var nødvendigt for ham at sige det. Din følelse, som løber vildfaren, din fantasi, din fantasteri og din følelse, der pludselig løber nærmere, både for hjernen og forstanden. Han blev aldrig træt af at sammenholde de ting, og havde vi hørt på ham, havde vi haft en ordentlig skole i Danmark, hvad vi jo sandt at sige ikke har. Bertel Hård og alt muligt andet i dag. Det er sandelig noget andet end Grundtvig havde forestillet sig. Nemlig dette, at en skole skulle være fornuft, fantasi og følelse. Hvis det ikke var det, hvis den kun var fornuft, så blev det en sindssyg skole. Og det er jo stort set det, vi gør. Vi laver nogle små, fornuftige elever, og de kan regne og lægge sammen, og de kaster meget for erhvervslivets skyld. Og så kommer de ud og kan ikke få tiden til at gå, for de har ingen fantasi, og de har ingen følelse. Så sidder de og ser åndssvagt videobånd. De har siddet 8-9 år i skole, og sidder det værste tåbeligt slud og vrøvl. Fylder tyggegummi i hovedet hele dagen. Fordi de ikke har fået noget ud af følelsen og fantasien, så bliver følelsen til føleri, og det er jo noget andet. Det er, at man sidder og rører over sig selv. Det er ikke rørende, at jeg rører. Jo, hvor er jeg rørt over, jeg selv er rørt. Men det er jo ikke at være rørt over noget som helst. Eller min fantasi bliver til fantasteri i stedet for at blive indlevelse. Det er forfærdeligt farligt. Grundtvig var ikke Danmarks eller Europas. Han var verdens bedste pædagog. Og havde vi dog bare hørt på ham, vi kan jo stadig nå det. Han vidste alt om pædagogik. Han vidste også, at vi kan ikke lære noget, vi ikke elsker. Så sagde han, det er helt tåbeligt, og så lærer han står og siger, nu må jeg rigtig læse på det, men nu skal I, og så videre. Det kan man ikke lære, man kan kun lære det, man kan lide, siger Grundtvig. Og jeg elsker ham for det. Han siger, immer lysten driver værket. Elsker det, I vil forstå. Det er ikke elsker det, for han kommer aldrig til at forstå. Eller den har aldrig levet som klog på det, han blev, han først havde kært. Man må synes, det er sjovt. Man må være grebet af for at kunne lære det. Det tror jeg, alle må give ham ret i. At det fag, som man synes, læreren var tåbelig, og faget, der må byde, man fik aldrig lært det. Og der, hvor det kildede med ham hver gang, man tænkte, nej, var det her spændende. Der var den. Jeg skal springe den gniste her, det vidste Grundtvig alt om. Han var en fremragende pædagog, som sagde. Og han skrev også, bryllupssalmer kommer til et bryllup, og der er en salme, I går ud, så er det som regel, det er så yndigt, at jeg hører den tre gange hver lørdag, men jeg er ikke blevet træt af den endnu, gennem 20 år. Hvorfor ikke? Fordi den er holdbar. Der er med glæden, man dobbelt glad og halvt om sorgen. Jeg kan ikke sige det bedre. Men hvordan skulle man sige bedre, hvad det er ved at leve sammen to mennesker? At man kan dele glæden og dele sorgen. Der er med glæden, man dobbelt glad og halvt om sorgen. Det er meget smukt. Og så siger han jo, det er så yndigt, og så siger han, det er så herligt. Og så kan vi ikke komme højere op. Yndig og herlig. Har flere superlativer på dansk? Ja, vi har. Ellers er ikke dansker. Ved du, hvad der står i det vand? Det er så hyggeligt. Det er med. Det er så pæredansk. Det er så yndigt, det er så herligt. Men der er noget, der er højere.
Det er så hyggeligt. Det er meget godt, det er en rigtig dansk salme. Men han skrev den i øvrigt, fordi den er ikke, det er ikke en bryllupssalme, det er en sølvbryllupssalme. Hvad mange også bruger den som, når de står og synger i haven. Ude hos os, det er så herligt, for der er ingen, der kan grunde det. Der er nogen, der kan det uden ad nu. Heldigvis rundt omkring er ikke i Virum. Jeg hører altid godt efter, når det er naboen, der synger, så står der en hel masse mennesker. Der står 40 mennesker. Det er så yndigt at føles, at la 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 la, så kan ikke et ord mere. Det kan lige når først ligner, så siger la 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 hele vejen. Det gjorde Hedtop en gang på en åben mikrofon. Han stod og kunne synge for i Fælledparken, og det var nogle dage til brødre, så det var lidt pinligt. Og han sagde nogle dage til brødre, da, så kunne han ikke mere. Det var lidt pinligt, da nu var sangen, han skulle kunne der. Han sang da hele vejen. Jeg troede ikke, det gik ud i mikrofonen. Det gik ud over hele klassen. Nå, men altså, det der med at kunne det udad, det er nu ikke så dårligt. Men man skal kunne bruge en salme, skal man helst kunne huske et par af linjerne. Det er så yndigt, var slet ikke en bryllupssalme. Det var en sølvbryllupssalme, og historien er egentlig meget sjov. Fordi Grundtvig havde en ven, der hed Finger. Og Finger, han friede til en pige, der sagde nej. Hun var datter af en mand, som boede på Sorikanten, og han havde godsejer, hed Mantæ. Og en dag, da Mantæ kommer hjem, og den giftefærdige datter sidder hjemme, så tudbrøler hun, og Mantæ siger, er der vejen? Hun kan ikke få det frem på grund. Og med en fars intuition siger han, har Finger været der? Ja, græder hun. Friede han til dig? Ja, græder hun. Sagde du nej? Ja, græder hun. Har du fortrudt det? Ja. Så gik du ud og spændte på vognen, og så hentede de Finger. Så blev det brugt op. Og 25 år skal der være sølvbrød, det er 55, de blev gift i 30. Og så skriver jeg til Grundtvig, jeg siger, kan du ikke komme med, kan du ikke lave det sammen? Og så er det Grundtvig skriver, jeg kan ikke komme med, for jeg kan ikke tåle bryllup og sølvbryllup. Han havde lige mistet sin elskede Marie Toft, det var det andet ægteskab, det lykkeligste han oplevede i sit liv, det var sport til hende. Han glemte hende aldrig, han skrev, det ved man skrive til hende, hvert eneste år på en fødselsdag, skrev han vidunderligt det efter hendes død. Men jeg skal nok sende en sang, og så sender han det her søndigt, hvor han driller hende jo lidt. Når ja og amen er hjertesprog, det var det jo ikke, hun sagde nej. Så det er at sidde og kigge på hinanden rundt om bordet, de kender alle sammen historien. Når ja og amen er hjertesprog. Men Grundtvig synes, det var bedre, hun begynder at sige nej. Og så efter hånden sagde ja. Det er jo den, der begynder med et klart ja i kirken. Og så kan jeg til at fortsætte, hvordan det gik med det ja. Men altså, hun begyndte med en nej, og så blev det til et ja, der varede lige ud. Det synes han også var lidt bedre. Så derfor er det jo en herlig salme, han har skrevet der. Og så har han jo skrevet salmer, som vi kan synge ved døden. At sige verden ret farvel. I det største digt i poesien, også hos ham, hvor han taler om døden. Ikke som noget forsonende. Åh, kan der sige stærkere, når døden med sin istab hånd gør skæld imellem støveren bort efter hjertets varme. Det er så stærkt og så smertefyldt. Og det er ikke så underligt, at Uffe Hansen, som har tolket Grundtvig, og Magnus Stevn, som også har det, at de kan sige hver sit, fordi Uffe Hansen siger, det er det dejligste digt til at trøste imod døden. Og Magnus Stevn siger, det er det frygteligste rejsedigt, der er skrevet om døden. De kan jo ikke rejse begge to, jo de kan. For hvis vi tager linjer nu og siger, her er en rejselinje, her er en god linje, her er en rejselinje, her er en god linje, så er der nøjagtigt 17 rejselinjer og 19 gode linjer. Så vi kan sige, de står meget lige. Man kan fortolke det både som det ene eller andet. Man må sige, der er lidt overvægt i det gode, men det er jo kun to linjer. Så det er en spinkel balance, men sådan er det vel også, at vi alle sammen har det med døden. At vi kan nok sige noget godt om døden, vi kan også være rejse langs for den. Det var Grundtvig i hvert fald selv. Og derfor kan han sige det sådan, så ja, han oplevede, han skrev den i 43, det var det før sin sygdom, den kommer i 44. Og der oplevede han faktisk, han døde. Han troede, han døde. Det var så forfærdeligt for ham, og der sad hans datter og holdt ham i hånden. Og derfor sætter han de fire berømte linjer, de fire berømte vers ind, efter 44. 43 står der altså, sige verden ej farvel og så videre. Men der mangler det der, kom i den sidste nattevagt, i en af mine kære strak. Det var Meta, der sad og holdt hans hånd. Og sæt dig ved min side og tal til mig som ven. Hvad siger I? Ja, det sagde jeg også. Og min kone blev så galt, det er derfor jeg døde. Mm. Det var i sommer, hvor vi ikke havde sandbogen med, vi var ude at rejse. Så sagde hun, den skal synge ved min begravelse, sagde hun. Nå, men det skal jeg nok huske, hvis du dør først. Jamen, det må du virkelig huske, sagde hun. Ja, sagde hun, det er dejligt værd. Kom i den sidste nattevagt, i min kære strak, og sæt dig ved min side og tal til mig. Så sagde jeg, som ven til ven, sagde jeg også. Så sagde hun, nej, hvor er det typisk, sagde hun. Du siger som ven til ven, det er dig, der kommer og snakker til mig, hva'? Nej, det er ven med ven. Vi snakker begge to. Ikke også? Som ven til ven, der er det mig, der kommer før ordet. Nu skal jeg nok komme og tale til dig. Nej, tale med dig, det er noget andet. Hva? Jeg siger, det ligner her, det smøller. Ja, hun fik lige fanget mig på det. At det var som ven med ven, og det giver en verdensforskel, det må man jo indrømme. Alt talt. Som ven med ven. Der er et andet dødstekst, som jeg holder mere af, som hedder Som duk på slagende enge. Hvor han skildrer, at døden er ligesom når der er duk på græsset om morgenen. Så er det et tegn på, at nu kommer solen op ad dagen. Derfor er dukken, den er et tegn på, altså det vil sige, når vi skal dø og føler kulden.
faktisk bogstaveligt talt dødskulden, vi begynder at blive kolde i lægemet. Så er det som duk på slagning, men der er et løfte, siger han, og håbet er oppe i skyen, ligesom når solen bryder frem. Og så siger han, det siger til kuldegys. Det er ligesom når vi går ud en sommermorgen, for det var koldt her, lige når vi kommer ud i sommer. Og så kommer solen op i dagen. Vi går direkte fra kuldegysen over i lyset. En meget stærk billede på døden, at lyset venter, og lyset bryder igennem. Lyset er jo grundordet i alt, hvad Grundtvig skrev. Jeg sagde det med den sinede dag, men også i hans højskolesang. Hvad solskin er for det sorte muld, er sand oplysning for muldets fremme. Sand oplysning, ikke oplysning om hvad som helst, men oplysning om det, der kommer vores liv ved. Det er også derfor, I snakker sammen. Det er også derfor, vi snakker om vores livserfaring. Sand oplysning, ikke hvad som helst, men sand oplysning for muldets fremme. Langt mere værd end det røde guld. Det er sin Gud og sig selv at kende. Langt mere værd end det røde guld. Det tror man jo ikke på i vores tid. Vi tror altid, det vigtige, det må være, at vi kan samle os nogle penge og sikre os. Men grund siger nej. Det er ikke der, lykken ligger. Og når jeg som præst på nuværende tidspunkt i år har begravet 12 mennesker, der har begået selvmord, i et lille sogn med 11.000 mennesker, så er jeg bange. Jeg er bange for, at der er en stigning på landsplanen hele tiden, og det kan I tro, det er. Og mange, der begår selvmord, skriver som et afskedsbrev, jeg synes ikke, der var nogen mening. Og mange af dem, jeg har haft med at gøre, de havde i hvert fald ikke nogen økonomiske problemer, men de synes ikke, der var nogen mening. Så siger Grundtvig, langt mere værd end det røde guld, det er sin Gud. Hvad er det at kende sin Gud? Ja, det er jo at kende en mening. Og hvis mennesker siger, at vi har ingen Gud, der er ikke noget som helst tilbage, vi har ingen tro eller noget, så bliver der altid noget tilbage. Det er mærkeligt nok. Når man siger, har jeg overhovedet ingen Gud? Ikke spor. Tror jeg ikke på noget? Ikke spor. Hvordan har jeg det? Af helvede til. Det var da frygteligt. At lige nok var det, der blev tilbage. Det sidste stykke af religionen, der blev tilbage, det var helvede. Alt det andet havde jeg også gjort, men de havde det helvede til. Det var da forfærdeligt. Grundtvig gjorde alt for at rense det ud, sådan så han i sin store digt netop taler om, at Herren han har besøgt sit folk, og han har også været nede i helvede og befri dem. Det er et af hans største digt, der hedder. I kvæld bliver banket på helvedes port, da han kom ned og befriede alle, der sad der. Så der sidder ikke nogen i helvede i Grundtvigs digtning. Men når vi siger, at helvede til, eller når vi siger, at der er ingen mening, så siger Grundtvig, hvad er mening? Mening er kærlighed, og der er ikke nogen anden mening i hans digtning. Mening er, hvor kærligheden er, og det er jo ikke svært at forstå. For man har da aldrig mødt et menneske, der stod med sit første barn på armene og sagde, hvad er mening? Når man står med babyen der, så føler man faktisk, at man har mening i det. Det tror jeg nok, de fleste af os har oplevet. Og er man dybt forelsket, så føler man også mening. Man siger ikke, hvis man er dybt forelsket, hvad er meningen med livet. For man kender meningen. Man kender både telefonnummer og det hele. Nej, det er, når kærligheden ikke er der, så synes man, det hele er tomt. Kærligheden er meningen. Og derfor at kende Gud er at kende kærligheden, siger han. Og det står der også i Nyt Testamentet. Gud er kærlighed. Og den, der kender kærligheden, kender Gud, siger han. Den, der bliver i kærligheden, bliver i Gud, for Gud er kærlighed. Sådan hele tiden i Johannes evangeliet og Johannes brevene. Og det er det grund, vi digter om. Langt mere værd end det røde guld, det er sin Gud og sig selv at kende. Hvem vi selv er, det er jo også et problem i det moderne samfund, hvor man siger, jeg ved ikke, hvem jeg er. Er jeg bare en rolle? Er jeg bare overflødet? Hvem er jeg selv? Langt mere værd end det røde guld, det er sin Gud og sig selv at kende. Hvornår kender vi os selv? Ja, vi kan jo læse filosofi, og vi kan jo læse Steiner, eller Martin Buber, eller Gabriel Marcel, eller Sartre, eller hvad vi vil for at sige. Jeg kan ikke finde ud af mig selv, men der er et øjeblik, hvor vi kan finde ud af forhåbentlig. Det er, når man kommer hjem, og der er en elsket stemme, der råber dig, så begynder man ikke at sige, det kan jeg ikke finde ud af, jeg må læse noget. Det er sørme svært, for siger, ja, det er mig. Der var altså et øjeblik, hvor man var fri for at spekulere så meget over, hvem er jeg. Det var, når der var en anden en, der ventede en i kærlighed. Men det er jo lige præcis det, Grundtvig ser i sin digtning, at vi er ventet af kærlighed, og vi er til for kærlighed. Det var, hvad jeg...